Noah? Hvad er det, vi skal nu? På suttetræet. Hvad skal vi ned på suttetræet? Hænge sutterne op. Skal vi hænge dine sutter op dernede? Skal vi så sige farvel til dem i dag? Ja. Okay. Glæder du dig til det? Hvad sker der så bagefter? Skal vi sige farvel til dem? Ja. Hvor er suttetræet hen? Er det derhen? Oj, det er det også. Skal vi gå ned og kigge på det? Ja. Synes du det? Okay. Nora, hvor skal de hænge henne? Der. Så kan vi hilse på dem næste gang, vi skal ind til farmor. Kan vi så hilse på dem næste gang, vi skal ind til farmor? Ja. Skal vi det? Hvad vil du tage til mig? En sutter. Ej, de er pakket ned i posen nu, jo. Skal du sige farvel til dine sutter, Nora? Sige farvel til dem. Nora, kan du sige farvel til dine sutter? Farvel til jer. Har du ikke en sutter? Hvad sagde det der? Farvel, Nora Sutter. Farvel, Nora Sutter. Dem er jeg højt. Kan du vise far, hvor din sutter hænger hen? Hvor er de henne, Nora? Er de lige der, Nora? Prøv at se. Hvor er de der? Farvel, sutter. Farvel, sutter, lille. Farvel. Mamma, der var en sut. Farvel. Det var godt, skat. Så er det slut.